Go! LCA-transport, procedure 3, aflevering 4. Beskriv fokusområdet. Bil frem for cykel. Der er flere, der vælger bilen og lader cyklen stå derhjemme i garagen. Fordi at det er lettere at tage bilen, men til gengæld så... Ja, hurtigere. Men det resulterer i fedme og dovenskab og mere CO2-udslip. Så vores fokusområde er, flere vælger bil frem for cykel. Så er der kollektiv trafik. Hvorfor er det, at bilen er så meget bedre end bussen eller taxaen? Det er den jo på grund af tiden, prisen og komforten. Hvem vil ikke heller gå ud og tage sin egen bil ind og stå og vente 10 minutter i regnvejr på bussen, og så skulle stå op hele vejen? Ja, derfor er fokusområdet, flere fravælger kollektiv trafik. Så skulle vi skabe nogle idéer. Det prøvede vi med at lave nogle ordkæder, men der var ikke rigtig nogen af dem, der gav løsninger og noget stof, vi kunne bruge. Nej. Så vi gik i gang med en flot pæn side. Rolleperspektiv. Bilen frem for cyklen. Der har vi rollerne. Pædagog, skoleelev, sygeplejerske og husmor. Pædagogen vil selvfølgelig have, at cykelstierne skal laves om på den måde, at børnene kan komme til og fra skole og SFO på en sikker måde. Og at der skal laves en lov omkring, at hvis børnene har en vis alder, skal der være mindst en voksen med dem, når de cykler, for det er mere sikkert. Skoleeleven synes, at der skal være bedre cykelmuligheder, fordi han er træt af om morgenen, man skal tidligere op, og mor og far bliver stresset, og der er kø hen ved skolen på grund af busserne og alle de børn, der bliver kørt frem og tilbage, og så bliver de sure. Og så vil de hellere selv kunne cykle i skole, og vise, at de også selv kan tage noget ansvar, og ikke er så små børn mere. Sygeplejersken synes også, det er et stort problem med cykelmulighederne ved landvejene, fordi der sker mange færdselsuheld. Ja, altså... Husmoren, hun synes, at også igen, at der skal være bedre cykelmuligheder ude for byerne, da det ikke er mange små børn, der får lov til at cykle hele vejen. Hvis de skal fra Kirkeby til Rønne, man kan sagtens cykle, men altså, det er ikke ansvarligt, da der sker mange færdselsuheld. Og så har vi også taget rolleperspektiv for kollektiv trafik med de 4 sammen. Og pædagogen siger igen, at busserne de er ikke komfortable nok for borgerne. Altså, der er mange der siddepladser, der er alt for mange, der står op, og de svage, de skal stå op, og de kan næsten ikke engang komme op i bussen, på grund af de høje trin, der er. Og skoleeleven synes ikke, at det er særlig fedt at skulle stå tidligt op om morgenen for at komme med bussen, og enten kommer man for sent eller for tidligt, og hvis man skal rundt på øen, skal man skifte bus og ruter. Ja, tiderne passer ikke ordentligt. Og man er afhængig af den, når man er fri, eller skal i SFO, eller skal være sammen med legekammerater, for at kunne komme hjem. Ja. Sygeplejersken vil synes, der er for meget problemer med komforten. Man får skader i ryggen og i lænden. Og specielt med de ældre og dem med barnevogn, de kan ikke komme med bussen, fordi der er en trappe, og der er ikke plads nok til dem, der er de svage. Ligesom. Og husmoren, hun helt sikkert vil vælge egen bil. Det vil være for dyrt, og man kan ikke komme ind med barnevogn, og når ens børn skal med bussen om morgenen, risikerer de ikke kan komme med, fordi der er for mange mennesker, og så kan man ikke komme ud og ind af bussen, fordi der er så mange med, og så kan man vente på den næste bus, der kommer 30-40 minutter efter. Så lavede vi også en omvendt brainstorm, som så vil være, hvordan får man færre til at cykle og tage bilen i stedet. Og der er det jo at sætte priserne op på cyklerne, og gøre bilerne virkelig billige og lave benzin endnu billigere. Og ja, når man sætter prisen op på cyklerne, altså en cykel er noget alle har, det er et need to have. Alle har den, hvad det fra Bosch cykler eller Kvickly. Ja, uanset om man skal ud og stjæle en cykel, så har alle folk en cykel. Ja, og prisen, den er folk egentlig lidt ligeglade med, man skal ligesom have den. Ja, bare for at have den, selvom den bare står i garagen, så skal man bare have den. Og gør bilerne billigere, så vil der være endnu flere, der kører det. Og det vil skabe endnu mere kø og stress. Ja, så vil folk jo hellere tage cyklen end at køre bil, hvis det tager 40 minutter i bil fra på en dag til B. Men og det 20 minutter på cykel. Nemlig. Billigere benzin? Jamen så kan vi jo lige så godt bare sige farvel til isbjørnene. Ja, med det samme.
Fordi så er vi da også bare en CO2-bombe, der vinder noget. Allerede i dagens Danmark, så er vi allerede alt for langt frem med alt det CO2-udslip, og det hjælper ikke, at vi gør det værre. Hvordan får man færre til at køre med kollektiv trafik? Det er jo færre bustider. Øg prisen, gør busserne meget mindre, og så bare lad alderen være buschauffør. Med de færre bustider, så bliver de fyldt op på de få afgange, de så har. Og de penge kunne de jo så eventuelt bruge til at sætte flere ind ved tiden. Altså øg prisen, så kommer der, altså det vil selvfølgelig give bagslag med dig, så kommer ikke så mange til at bruge bussen, men der er nogen, Der er afhængige. der er afhængige. Så sæt prisen op i nogle måneder og se, hvad der sker. Gør busserne mindre, så bliver de jo igen fyldt op på de afgange, de så har. De kommer ikke til at køre tomme. Man kan bruge dem som lege busserne ud, hvis man er en forsamling, eller skal til fest, eller et eller andet. På den måde får busserne også flere penge. Og lad hvem som helst være buschauffør. Lad De lige- unge mangler arbejdsplads. Lad Ja. dem få et billigt buskørekort og lad dem så køre. Så kører Ja. de også sig selv i skole om morgenen. Eller få den gamle kontanthjælpsmodtager, der sidder og løfter højre hånd ned på bænken til at gøre noget. Så kan han være behjælpelig til os andre. Ja. Skal vi udvælge idéer. Kriterierne, det skal være et fysisk produkt, og det skal kunne være muligt at fremstille. Ja, Bil frem for cykel. Der skal være noget lys på cykelstierne uden for byområderne. Det kunne være solceller, fordi det ligesom er miljø- og klimavenligt. Mm. Eller en skilning mellem landevej og cykelsti, så der bliver klar afmærkning af, hvor er cyklerne og hvor er bilerne. Og Det vil også gøre, at der kommer færre færdselsuheld, og man kan føle sig mere sikker. ja, man behøver ikke bekymre sig om ens jakke eller halsterklæde bliver hevet med i sidespejlet på en af lastbilerne, og så bare dø. Med kollektiv trafik, lave en kørebane kun for busserne. Det vil selvfølgelig kræve noget meget Meget plads på vejen. og mere arbejde til at få det fremstillet, men på længere sigt, der bliver det jo godt. Ja. Lave dem bredere og lave 3 sædepladser. Det vil igen kræve pladsen, men det der er vil være muligt. flere sædepladser, og det er muligt. Så har vi lavet en lyskurve. Og på bil frem for cykel har vi lys på cykelstierne uden for byområdet, har vi gjort grøn, fordi vi synes, det er en rigtig, rigtig god idé, som vi godt kunne tænke os at arbejde videre med. I forhold til skilning mellem landevej og cykelsti. Det er også en god idé, men vi vil hellere arbejde videre med den anden. Med kollektiv trafik, der har vi givet begge to en gul, fordi at vi føler, at de begge to er lige gode. Vi kan ikke argumentere mere for den ene end den anden. Så har vi lavet nogle forskellige idéer. Solceller, som kan lyse op om aftenen. Lyskæder, eller noget ligesom lygtepæle, bare liggende langs jorden. Almindelige lygtepæle, eller forskellige farvede lys per 50 meter. Udvælgelseskriterierne, det er, at det skal være så miljøvenligt som muligt. Det skal kunne lyse op, når man cykler i mørke, i hvert fald mindst 1 meter. Det skal være noget, der er kreativt, og det skal være attraktivt og hyggeligt. Og så gav vi dem point fra 1 til 5, hvor Og 5 er det bedste. Og det var i D1 og 4, der fik flest. Ja. Og i D1, jamen det gik ud på, at solceller blev sat op på cykelstierne, og det er miljøvenligt, men igen, det er dyrt at grave ned, og det kræver noget arbejde at få det gjort. Ja. Og i D4 går ud på, at der føres forskellige solcellekæder ned i forskellige farver. For eksempel, hvis du skal fra Rønne til Nexø, så følger du den røde farve. Eller hvis der skal fra Åkirkeby til Nexø, følger du den blå. De stærke sider, det er kreativt, det er noget, der er nytænkende, og det bliver attraktivt både for turister og Bornholmere. Og det er miljøvenligt, da det er solceller. De svage sider er, at det måske kan forvirre lidt med farverne. Men man kan finde et flow, ligesom... Ja, hvis man kan lave et flow i det, så det bliver en naturlig overgang. Og vi har lavet det sammen med kollektiv trafik. Idé 1, det er at opdele vejbanerne efter cykelsti, personbiler og busser. Og idé 2 gør busserne længere og bredere. 3'eren gør busserne mere miljøvenlige, eventuelt noget solcellelys i bussen. Og 4 for nye sæder, altså gør det mere komfortabelt. Og flere pladser. Og kriterierne, det skal være miljøvenligt, det skal kunne give flere kunder, det skal være kreativt, og det skal kunne gøre mere attraktivt at køre med bus. Og der har vi igen lavet skema, Med samme pointdeling, hvor 5 er højest. Hvor 1 og 4 har vundet med flest point. Og de stærke sider og svage sider ved det, i D1, det er færre forsinkelser, gladere kunder,
nemmere at komme rundt med personbil. Og de svage sider, det Det er, er at det er dyrt. dyrt. Og i D4, de stærke sider, det er, at der kommer mange flere kunder, og de svage sider, det er svært at rokere rundt på sæderne. Så skulle vi vurdere vores idéer og vælge den bedste. Og i bil frem for cykel, der var det jo, at flere vælger bil frem for cykel. Og der var jo både gode og dårlige synspunkter på de idéer og løsninger, vi havde. Men vi tror på, at det ved at sætte lys på cykelstierne, det vil øge procentdelen af cyklister, i hvert fald om aftenen og uden for byområderne. Og ja, det vil selvfølgelig koste penge, men det er der så meget, det er pengene værd, og det er jo kun en engangsydelse, da det er på solcellelamper. Og ja, der findes jo noget, der ligner over på den anden side af vandet, så vi ved, at det vil kunne fungere godt herover også. Og så med flere fravælger kollektiv trafik. Det er selvfølgelig et meget svært emne, og der findes mange løsninger. Men i bund og grund, så er det jo, altså det bliver jo for dyrt med alle Det bliver de... meget dyrt, da det handler om busser og trafik i det hele taget. Ja, der findes noget, der ligner rundt omkring i Danmark, hvor der er vejbaner, der kun er tildelt busser. Men problemet er, at vi er på Bornholm, og vi har ikke alverdens plads til at, Nej. eller penge til at kunne udføre idéerne. Så beskriv vores idé, det har vi jo lidt... Generelt, vores idé, det er, i bil frem for cykel, så er det jo bare, at man opsætter solcellekæder op på cykelstierne. Der skal være noget lys på cykelstien nede på jorden, man føler, som lyser op. Ja. Så du har noget at føle, når det er mørkt. Ja. Og som er hyggeligt, så du ikke bliver utryg, når du kører heller. Nemlig. Og med kollektiv trafik, så går ideen jo bare ud på, at man skal have lavet en vejbane, der kun er tilegnet busser. Man vil spare tid. Og hvis man nu satte bussæderne rokeret rundt, så den egentlige mor med barnevognen, eller en knægt med cyklen, kan komme eller med den ældre bussen. med rollator, eller... Ja, uden de skal stå op, og det cyklen vælter, og barnevognen triller. Farvel, baby. Ja. Så. Men det var lidt om vores rapport i hvert fald. Håber du nyder den, Nina.